tog du ind på YouTube. Du skal ikke... Ja, jeg er lige gået derind. Hey, hvem har taget politihatten af morgen? Jeg satte nogen i hjørnet. Så kunne det bare ikke noget. Nej, kom med vinduet. Nu var der Victorias lille tissescene. Kæft, det er sjovt. Jamen, goddag med dig. Jeg var så tæt på at tisse i bussen. Åh, det er flot, så. I må ikke kigge. Bare sådan en rytmelse. Jeg mener det. Ui, shit, ligesom den der, ja. Den der, hvor han med den der Emil Kybe, eller Kybegård, eller hvad han hedder. Den der, hvor så er lidt og ja, du så lidt stoppet gerne, og så du vundet. Jo, den siger jeg så til mig.